Du har drukket igen, mor. Jeg har altså bare haft nogle gæster. Mor, helt ærligt. Du har løjet over for mig, og du lyver over for alle, og du er overhovedet ikke til at være sammen med. Jeg bor over hos far, for jeg gider ikke dig mere. Ej, skal jeg blive nu her? Nej, mor, du er det værste forbillede.